Nå. Hvordan gik din date med Michael så? Ja. Hvad? Ja, det er ikke hvad at tale om. Hvad mener du? Ja, det var derovre, inden det begyndte faktisk. Nå, detaljer. Vil du virkelig høre det? Ja. Okay. Michael, han kom over. Jeg havde stået 3 timer i køkkenet og kokkereret det fineste mad til ham. Han kom over, han kastede det bare en skål ind, så smed han bukserne der midt i køkkenet og bang, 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 tog mig, og så det var over, inden jeg nåede for mit bluse af. Så gik han ind og lagde sig på min sofa og sov en times tid, og så gik han hjem. Nå, hvad så, Michael? Hvordan gik din date med Anna? Det siger jeg da pænt. Det var helt vildt, ikke? For det første, så var det med i lange baner. Ikke? Det var helt vildt. For det andet, ikke? Så spurgte hun af der, om vi lige skulle... Du ved nok det der, ikke? Og inden vi tog opvasken, jo. Ja. Så ved jeg godt, ikke? Så... Det var bare lige op på køkkenbordet. Bang, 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 dog. Jo. Jamen altså, jeg siger dig, det var så godt dog, at der var faktisk ikke nogen opvask bagefter. Så ved du selv, ikke? Og så efter sådan en tur der, så bliver man jo lidt træt. Ja, jo. Så er det bare lige ind på sofaen og få sådan en bitte lur, ikke? Ja. Men ved du, hvad er det bedste ved det hele? Nej. Det var sgu, jeg nåede at komme hjem og se Champions League, dog. Nå, men hvad så med din date? Jo, Hvad? det var fantastisk. Ej, må jeg høre? Jo, Peter han kom over og hentede mig en taxa, og så kørte vi ud og spiste en romantisk middag. Lækker. Ja, så bagefter så gik vi sammen hjem i det der smukke lys, der jo er. Så da vi kom hjem til ham, så tændte han stearinlys over det hele. Over det hele? Ja. Så slikkede han mig en time. En time. Bedste forspil nogensinde. Wow. Så efter en times hed sex, som om det ikke var Ja, nok, ved du hvad? så lå han bare der og holdt om mig. Nej. Hele natten, mens vi snakkede. Det var ligesom at være i himlen. Sker bare aldrig for mig sådan noget? Hvad så? Hvordan gik det så på din dag? Det var forfærdeligt. En katastrofe. Jeg kommer hjem fra arbejde, og strømmen den var koldt. Nå, så var jeg ikke andet at gøre, end jeg må invitere hende ud at spise. Så jeg må ringe efter en taxa, og hun får så lov at bestemme restauranten. En rigtig skide dyr. Så jeg var blanke fuldstændig af. Så vi måtte vade hjem hele vejen igennem. Og hun blev ved med at jabløse om, hvor pænt lyset var. Nå, da vi så endelig kom hjem til mig, var der stadig ikke noget strøm, så jeg måtte tænde stearinlys over hele hytten, bare for at se. Ja, de er jo heller gratis, så... Nej. Nå, så skulle vi jo så endelig i gang med lidt sjov der. Skete der bare ingenting. Så jeg måtte ned og slikke en hel time. Ej, fy for. Ja, jeg tænkte fisk i. Nå, da jeg så endelig så lidt, så tog det mig en hel time mere at komme. Ja. Og så jeg var bare så frustreret. Jeg lå bare der og overhovedet ikke sove. Lå bare der med hende i min arm. Ja, det var forfærdeligt.